vejer 30 kilo, så det er ikke sådan en lille let boks. Der skal lige sådan en trolleykuffert på hjul, men altså forskellen er så bare, altså det er så bare sådan en transportvogn. Der er så bare en transportvogn over under, der kan holde 200-300 kilo. Så det betyder så, at man kan, selv man vejer over 100 kilo, så meget man kan sætte sig ind i den og sidde ind i den, uden at bunden, det kan man ikke, nok ikke gøre på en almindelig Samsonite kuffert, jeg tror ikke, men nu er der rimeligt, de kan holde så meget vægt, men jeg ved ikke, om de kan holde over 100 kilo, tror jeg ikke. Trolleybox, hvor de laver en af... Trolleybox Large. Jeg tror, det er 9. i 7. Yes, lad os nu tage en af... Så lad os 90... 90... gange 60... gange 40 cm. Skal vi regne, det er så 100, det er så 190 i omkreds, det tror jeg, altså, det kan man ikke, det kan man ikke få med som flybegas. Så, men det må man så sige at lave bokser, så må man se, om man kan gøre den. Den skal alligevel kunne, den skal kunne løftes op i højde alligevel fra 90 op til, ja, måske 120-130. Ja, måske man kunne løfte den helt op, fordi ved 1,5 meter, så kan man altså sidde. Så kan man sidde inde i en stol, jo. Så der er en 1,5 meter høj, kan man sidde på sådan en stol her. Så har jeg jo målt, jo. Jeg vil lave en anden boks og sådan noget. Hvis der er noget, der er 1,5 meter højt, så kan man altså sidde på en normal stol. Sådan en der. 1,5 meter. Oh. Sidde på sådan en café-stol. Det er en meter, kan man også gøre på 1,40 meter. Så 1,40 meter kan man godt sidde, så der, men der, så er der kun lige 2 centimeter, så med 1,45 meter eller sådan. Så er der masser, så er der også plads til, man kan sådan rejse sig lidt op og så. 1,5 meter, så er der masser, så er der 10 centimeter over ens hoved, så kan man sidde og gør sådan der, når man lige skal have en sådan der også. Er der lige plads til, man kan sådan lige rejse sig og sådan gå op og så. Så hvis den er 90 cm, så er der altså ikke langt til. Lad os lave kun 60 cm, den skal kunne hæve så. Så. Men altså, som den er, det synes jeg også, den skal være, som den er der. Det skal være sådan en boks, som er lige hurtig, at der ligner en kuffert, som er, det er sådan en shelter, der er kamufleret som kuffert, men den kan selvfølgelig også bruges som kuffert. Man kan så bare ikke få den med i et fly, som den er der, så skal den kunne gøres mindre. Jeg synes, man lige kunne... Ja, så skal man splitte, den skal alligevel kunne løftes op, så skal den gøres sådan, at den kan splittes. 60 plus 40, det er 100, og så 60. Så skal den nu splittes der, hvor den er 60. Så den er 160, så skal den være 60 gange 60 gange 40. Så det er så 160, så kan den komme med i en flybegas. Så skal man det sådan, man kan pille toppen af. Man kan også gøre på den måde, man kan pille toppen af boksen. Den boksen skal alligevel kunne hæves op i højden, så det kan være, så man kan pille toppen, så er det ikke så vigtigt, om den er 90 eller 1 meter og sådan. Så det synes jeg kun må være 60 gange 60 gange 40, det er 160 cm, det kan godt komme med som flybegas. Så hvis nu var 1 meter højt, 60, så er det sådan et stykke. Men altså bare 90, fordi 90 det er nok
Så jeg har lidt ondt i ryggen. Jeg har ikke lyst til at kravle rundt. Lad os prøve at tegne dig som noget at tænke mig. Så 60. Så ligner bare sådan en kæmpe kuffert. Så. 60 cm bred kuffert. Og 90 cm høj. Så kommer der nogle hjul under. Man kan også lave, så kan også bare lave nogle mindre hjul, som bare kan holde boksen. Nogle mindre lave hjul. Ligesom Samsonite kuffert sådan nogle. Og så må man, altså man kan jo vende boksen om de der mindre lave hjul, som kun kan holde måske, det ved jeg ikke, 30-40 kilo eller sådan noget. Så kan man jo vende, de kan jo sidde oppe på toppen af boksen jo. Så kan man montere det der. Man kan montere det der. Transportvogne er på den anden side også. Man kan prøve at lave sådan nogle smart sådan af. Når man piller toppen af, når man piller toppen af rygsækken, sådan af 60x60x40, så bliver det sådan en lille boks, og så sådan nogle små hjul indenunder, som er, kan så højst være 5 cm. De kan være så 5-4 cm eller sådan. Nej, det er bare sådan nogle små hjul, som man lige kan flytte rundt i en lufthavn og sådan. Så hvis man skal sidde ind i, jamen, så må man lige vente den om, og så putte den der trolleybox, den der må ligge ind i. Så. Så det må man lige finde ud af. Man passer det ikke helt, fordi så den der må lige tegne som der er. Og 9 cm er blevet med at tegne på langt og kort, og så nu er det bare en skits. Så 90. Yes, den er så 90 gange 60 gange 40, så den lige tegnet den fra siden af. Hvis jeg også ordner min ryg, så må jeg nødt til at stoppe. Au, min ryg, jeg kan ikke sidde ned mere. Så må jeg lige tage en pause. Så jeg kan ikke sidde mere nu, jeg må så lægge noget, så jeg vil lige tegne det lidt, men så har jeg en pause over i ryggen.